Alene. Ensom. De tomme gader og høje huse, der omfavner min tilværelse, er det eneste, jeg kan se. Ikke en sjælespotte. Ingen glade mennesker, der griner og snakker. Ingen biler, der larmer. Intet fuglekvider heller. Intet. Kun stilhed. Larmende stilhed. Mit hoved tænker så meget, at jeg ikke kan tænke klart mere. Der er så meget larm i mit hoved, og alligevel det eneste, jeg kan høre, er min egen indbildte tinnitus. Jeg ved, at der er folk et sted, der vil hjælpe mig. Men jeg kan ikke se dem. Jeg kan ikke høre dem. Jeg kan ikke engang høre mit eget skrig om hjælp længere. Jeg er fanget i mit eget hoved. I mit eget dystre, depressive, selvmordstækkende hoved, der aldrig når videre end gaden, jeg er faret vild i. Jeg føler, at jeg flygter fra mig selv uden grund. Jeg prøver at løbe væk fra mine tanker, uden at der er en udvej i sigte. Uanset hvor jeg løber hen, så ender jeg der. Lige præcis der, hvor jeg startede. Der, hvor jeg har siddet fast og alene de sidste... jeg er gået ved hvor mange år. Jeg har stoppet med at tælle. Jeg lever kun for det lys, der giver håb. Og nogle gange, meget få gange, der ser man det lys. Man ser mennesker, der vil snakke med en. Glæde, imødekommende mennesker, der kan hjælpe en op på benene igen. Men når du når derhen, centimeter fra at røre det, der ligner en udvej fra det hele. Når du er ved at nå det, der ligner en ny start på livet. Så sidder man der igen. Alene. Ensom.